Hey, Erojem? Ah, okay. Da ist der Netzli heller geben. Nein. Ja, hinter war der Trade in den Day. Hey. Din satans nar, så kan jeg kende mit 3 dage alligevel. Jeg får lov til at lade det stå der så længe, din modbydelige. Nå, hej og velkommen til vloggen i dag. Det var meningen, at jeg ville have overhentet 3 der. Det kommer jeg ikke. Nu tror jeg, jeg hopper i bad i stedet for. Så er jeg stort set klar. Jeg gider sgu ikke have noget i mit hår. Jeg er stort set klar til at tage afsted ind til byen. Jeg tror bare, jeg tager det her kamera med. Jeg havde overvejet at tage mit gamle kamera med, for det er lidt mindre, men det gider jeg sgu ikke til. Det er noget bøvleri, hvis jeg alligevel ikke får filmet en skid. Så jeg tager bare det her med. Bales. Altså sådan efter aftalen, så skulle jeg være inde ved min kusine og fætter og alle dem der om en halv time, 20 minutter. Det når jeg ikke. Men jeg tror det er sådan lidt, min bror han kommer ved så først derinde, sådan, ham og hans kæreste kommer derinde sådan en halv time efter det, jeg har planlagt at være der. Selvom jeg har planlagt det, har jeg ikke lige kigget på bustiderne. Så jeg er skide forberedt, jeg er altså sådan planlagt og det hele, men vi skal nok ende med at komme derind, så ja. Nu skal vi bare lige finde ind til byen først. Det er i hvert fald den første plan. Åh, hvor fucking rigt, mand. Så fordi de har fået nye bustider og sådan noget, og det er lørdag, det er aften, og jeg har ikke rigtig tænkt mig om. Så kører bussen om en halv time, og jeg kommer nok lidt for sent til det, men ja, sådan er det. Sådan er det, når man ikke lige holder sig helt kørende. Jeg har ikke lavet en fucking skide dag, og så kommer jeg. Men altså, det er utroligt. Ja. Jeg giver bare Fynbus skylden, at det er dem, der er kokset rundt i planerne og sådan noget. Det er utroligt, at jeg kører flere busser herude. Nå, men nu er jeg lige for halvanden time til at gå med bare at sidde og pille navle. Det kan man altid. Sygdelen er, at den her kanal den er nomineret som årets vlogger i forhold til, at den har lidt over 25.000 abonnenter, hvor de andre, det er, så vidt jeg ved, nogen, der har mange flere abonnenter. Albers vlog, den er også sådan nogle forholdsvis ny, men den har nogen af 60.000. Jeg kan godt mærke, at min chance for at vinde årets vlogger er ikke særlig stor. Man kigger det på den måde der, så prøv lige at gå ind og stemme på mig. Altså jeg ved godt, jeg siger det tit, og det står nede i beskrivelsen indtil, men den eneste måde, jeg har en chance for at vinde der på. Fordi vi ved godt, at guldtuben, det er ikke, det behøver sikkert være dem, der laver det bedste content egentlig. Og det er heller ikke, fordi jeg står og siger, at jeg laver det bedste på nogen måde. Der er mange, dem der er nomineret, der er nogle af dem, der laver i mine øjne bedre content, end jeg gør. Det rammer i hvert fald deres publikum og sådan noget. Så, ja, hvis I nyder at se de her videoer, så gå ind og stemme på mig som årets vlogger til guldtuben. Tusind tak. Vi er på vej til Odense nu, som vi kunne se med fuld knald på.
aldrig været hjemme med dem før, så jeg skal lige finde ud, hvor den vej, de bor på, den ligger henne. Jeg har en anelse. En anelse. Hedder det ikke det? Sikkert. Jeg tror muligvis, jeg ved, hvor de bor. Så er vi som færdig op ved dem. Og med min kusine og fætter og alle dem der. Klokken den er 1:30, tror jeg. Meningen var, at jeg ville gå ned og tage en taxa for busserne. De kører ikke mere. Så jeg tænkte på, jeg måske hellere bruge de penge på mad. Så jeg tror planen er, at jeg finder noget at spise. Jeg går lige op til de andre. Op med Mathias og dem. Og lige siger, hey, kan jeg crash her? Hvis jeg kan crash der, så kan vi gå ned og tage noget at spise. Men jeg er rimelig sådan, jeg har fået det der drik. Der kører ikke nogen busser mere. Jeg gider ikke at betale 250 kroner, hvad det bliver for en taxa hjem. Jeg gider simpelthen at ligge, så vil jeg hellere lige finde et sted at crash indtil i morgen, hvor jeg så kan tage hjem. Men ja, jeg skal i hvert fald hjem i morgen, fordi jeg skal redigere, og alle mine ting ligger hjemme med min mor, for jeg har ikke taget dem med. Det er det, der er ved det, når man skal lægge en video op hver dag. Men nu er jeg i hvert fald på vej op til dem. Men det er planen lige nu. Hey, jeg hopper i seng nu. Jeg tror ikke, der bliver noget mad. De alle sammen sover, og jeg håber, jeg går ned og sove, eller hente mad. Jeg er fuld. Jeg lægger mig i sofaen og sover, så kan de få nøje på i morgen tiden, når de står og finder mig. Jeg er nok levende, når de gør det, men det gør jeg. Kæft, jeg er træt. Vi ses i morgen, ikke? Jeg håber, I nåede at se med. Det er en meget kort vlog. Men jeg har siddet og spillet brætspil og drukket, og jeg ved ikke hvad. Men det har været hyggeligt. Jeg håber, I vil se med i morgen og huske at stemme på mig til guldtunen, som jeg sagde tidligere. Men hej hej.